Godt. Tiden er kommet til, at vi lige skal gøre lidt status på AC Horsens og Superligaen. De er kommet godt i gang på den nye sæson. De første 5 kampe er spillet. Det er ikke mange måneder siden, de mødte Vendsyssel, og efter første halvleg lige i den kamp lignede et hold, der var tæt på at skulle spille i første division. Og nu, det er svært at forestille sig nu her, på det her tidspunkt, de har spillet 5 kampe, har 10 point og spillet overraskende godt og flot. Møder på fredag, møder de kl. 18, møder de OB hjemme. Og det spørgsmål er et eller andet sted, kan de blive ved? Hvor lang tid kan de blive ved? Altså, de har fået et forspring, fordi man ikke havde forventet, at de havde 10 point på nuværende tidspunkt. Men alt det, vi skal rose dem mest for, synes jeg, at de har skiftet spillestil. Altså, det der ret kedelige, for ikke at sige meget kedelige fodbold, som mange af kampene var, det er blevet fjernet til fordel for noget, hvor AC Horsens har bolden cirka lige så meget som modstanderne, hvor de går op og spiller offensiv, spiller aggressiv. Og jeg vil sige, den kamp i Parken, det er en af de første gange, hvor man har sagt, alle 11, de leverede varen. Og der er altid 2-3 stykker, der falder lidt ud, som ikke yder. Så når man kan bestå i Parken, selvom FCK ikke er så gode i øjeblik, så er de altså kommet et skridt videre. Så det har ikke været en enig svale. Altså, det dårlige har været OB-kampen, der var dødssyge at se, men ellers de 4 andre har været fine. Det er overraskende, at det er lykkedes så hurtigt, fordi der er jo skiftet voldsomt ud i truppen, hvis man kigger den start af opstillingen, som var Bo Henriksens foretrukne før sommerferien, og så nu. Der er jo ikke mange genganger, og alligevel ser det ud, som du siger, at det fungerer, og der er ikke sådan åbenlyse fejl og misforståelser. Ja, det er lidt underligt, når du hører andre trænere pive over, at de skal have så mange spillere, de skal spille ind, AGF for eksempel, ikke? Også nogle af de andre hold. Altså, de siger, vi har så mange nye, vi skal spille ind. Altså, også, de kendte jo ikke hinanden. Der er jo kun Okusun og Bjarke, der vidste, hvem hinanden var. Resten er jo kommet direkte ud fra, at Jonas Thorsen kendte ikke nogen, og så videre. Og så er de alligevel fået det til at fungere så hurtigt. Og man har også fået en mand, som FC Midtjylland har haft langt ned i rækkerne, Mads Tykosen, ind som højre bak, han gør det fremragende. Og så kan man så tænke på, at de 4, der er ude med Skade, Nymand og Kryger og Hatluer og Mathias, når de 4, de kommer tilbage, så får han da dejligt positive problemer at skal håndtere. Ja, der må være nogen af dem, der sidder og tænker, mens de sidder i styrketræningslokalet, at sådan, jeg kommer ikke sådan lige, hvor får jeg lige min plads ind på det her hold, som de spiller i øjeblikket. Der vil selvfølgelig komme lyske her. Det er klart. Men jeg blandt nu nævner du nogle af de nye spillere. Der er jo også målmanden, Desid Jorden, som måske i virkeligheden er det bedste, og det er måske en af de vigtigste. Det er størst fund i hele Superligaen. Ja. Det er simpelthen det arbejde, som Peter Hansen, der målmandstræneren, har gjort med at sidde hele natten for ligesom at finde ud af at finde målmand. Og jeg ved jo, hvor meget de har været rundt om Azerbaijans landsholdsmålmand og så videre for at finde ham. Ikke? Og så står man lige pludselig med en finsk målmand, der jo er klasse, som er jo den bedste målmand siden Rønner i hvert fald, og så klarer man sig så godt. Men jeg vil også lige sige, nu skal man passe på med ikke at tro, at det her det er altså et hold, der bare blæser derud af. Lad nu være med at begynde at lave målsætninger om top 6 og sådan, for det er truppen ikke stor nok til. Den er alt stadigvæk for smalt. Hvis altså Horsens kommer i den gruppe, hvor de spiller alle de kedelige kampe om nummer 7 og nedad, så har det været en fin sæson, og hvis man tror mere, der kommer også noget, hvor det ikke kommer til at gå så godt, ligesom i OB-kampen. Ja, altså man kan sige, der vil det også være, der er også andre, de andre hold i Superligaen, der er en række af dem, som, hvad skal man sige, man tænker, det kan ikke undgå, de vil komme i gang på et eller andet tidspunkt, og så... Ja, mange hold. Ja, og så vil Lasse Horsens, altså... Jamen, prøv at se situationen, hvis Kjartan bliver skadet. Altså, vi er godt nok 4 mand ude med skader i øjeblikket, men hvis Kjartan går hen og bliver skadet, hvem skal så lave målen? Altså, det er nu, han er jo den eneste, der sådan rigtig er skarp fremme. Altså, både Kryger har været der, Mel har været der, Tobias har været der. De spillere, der er der, er jo sådan spillere, der kommer fra anden række. Man har ikke en decideret frontløber. Og nu hører vi, at Bo er i Sverige for at prøve at finde en forsvarsspiller. Altså, jeg synes, han skulle rejse ind, hvor de har nogle angriber i stedet for det er det, de mangler. Ja, altså, der mangler en afslutter. Ja. Altså, det kan godt være, at han har nogen, der kan supplere en Kjartan deroppe, og der er forskellige typer og så videre, men der mangler en, som man kan sige, okay, men, så må vi sætte ham ind, og så kan han, hvis han får bolden i nærheden af straffesparksfeltet, så kan han afgøre den kamp.
Men gevinsten med de 10 point, altså selvfølgelig er det stort, at de har 10 point for 5 kampe, men den store gevinst, det er, at Bo har skiftet spillestil, sådan at publikum, de gerne vil se fodbold, for det har virkelig været resultatfodbold for resultaternes skyld, og nu er der altså begyndt at komme meget, meget mere seværdigt fodbold, og det er noget helt andet bold, der vil spille nogle andre profiler, der er på hold, så det er blevet et værdigt Superliga hold, og det er jo lidt ligesom, da Kent Nielsen var, han skulle også gennem 13-0-0 kampe for at få sig etableret, ikke? Og der er Bo ligesom været igennem den samme skole. De kommer jo begge to via Brøndshøj. Så. Spørgsmålet er så, om der kommer flere tilskuere på Casa Arena, om der skal mere til. Altså man kan sige, nu er chancen der i hvert fald for at se noget bedre fodbold. De må ikke blive skuffet, når de kommer, for hvis det får tilbagefald, og de begynder at spille kedeligt igen og taber 3-0 til AaB på fredag, så er de selv skyld i det. Nu har de i hvert fald fået publikum fortalt, det her det er lidt sjovere, end det plejer. Og der har der også været nogle fine tilskuertal deroppe indtil nu i forhold til det, der var før. Men der er plads til flere. Jamen, og vi får se på fredag kl. 18, om de kan fortsætte, og så er vi klogere der. AaB er også et af de hold, som man forventer kommer op i forbi Horsens på et tidspunkt, altså hvor de jo har haft en meget, meget dårlig start. Og når sæsonen så kommer i gang, og AaB finder sig selv med de spillere, de nu får købt ind, de har masser af penge efter Basser Gok, da han fik solgt ham til kineserne for en 45 millioner. Så hvis de får købt nogle spillere, så falder ligaen i sig selv. Altså Lyngby, FCK, AaB, og som de bliver ikke ved med at ligge dernede, hvor de gør.